Jeg hedder Christina Duholm. Jeg hedder Marie Hindkjær. Mit navn er Sofia Ro. Mit navn er Maria Jernov, og jeg er modeblogger på mit eget site. Dagligt der blogger jeg på Ro Diary. Nu kaster jeg mig også ned i YouTube, og det er et meget spændende eventyr. Jeg vil gerne op på YouTube, fordi jeg har blogget i så mange år. Jeg vil helt vildt gerne vinde den her konkurrence. Jeg skal vinde, fordi at det vil være mega fedt at vinde. Det bliver spændende at se, hvem der vinder.